Det første, jeg vil prøve at vise jer her, det er, hvordan jeg fodrer min surdej op. Og for at kunne gøre det, så er jeg nødt til at tage min surdej. Den er her. Og den fik jeg på det kursus, jeg var til sammen med Marco på Meinels Mølle med Benjamin, som nok bedre kendt som Beanstabækker. Og surdejen hedder som sagt Arnold. Og den skal jeg jo først fodre op til det brød, jeg vil køre senere i dag. Og så skal jeg jo fodre op til i morgen. Så det vil sige, allerførst, så var jeg... Så jeg har 500 gram surdej. Det er det, jeg skal bruge til den dej, jeg skal køre i dag. Det skulle gerne give 4 brød. Så jeg hælder lidt Arnold op her. Der var 215 gram, det er fint nok. Så tager jeg 150 vand. Og 150 gram mel. Og så tager jeg bare og rører det godt sammen. Det er jo ikke noget, der tager lang tid. Bum. Så skal den jo bare stå til den piker. Og for at tjekke det, så skal man lave en flydetest. Det skal jeg nok vise, når jeg kommer dertil. Men det er jo ikke nok. Det her, den surdej, jeg står og rører rundt i her, det er jo den, der kommer i dejen i dag. Jeg skal bruge til i morgen. Så jeg tager mit glas her. Jeg har en mere. Og så tager jeg 100 gram. Og 100 gram vand. Og så den bliver fodret op 1-1-1. Og 100 gram mel. Den bliver også bare rørt om. Det gør vi her. Og hvis når det er godt rundt her, så kommer jeg lå på. Bum. Bum. Og så sætter jeg lige en elastik rundt om. Nu kan jeg se, at surdejen den er der, hvor elastikken er. Og så kan jeg jo holde øje med, hvornår den er om. Eller hvornår den er primet. Ikke primet, peaket. Hvornår den piker. Så vil den jo være cirka dobbelt størrelse. Det vil sige, at den kommer herop til. Og så passer det med det. Det kan jeg jo holde øje med. Så ved jeg jo, hvornår den her cirka er klar. Og hvornår jeg kan lave flydetest på den. Og ud fra det, så ved jeg jo, at jeg kan køre drejen sammen en halv time før. Så den står jeg op for lyse. Den her, den står på mit køkkenbord. Står og hygger sig. Så er der lidt tilbage her. I stedet for at smide det ud, så kan man lave et dejligt lille pandebrød med ost og chili og hvad man nu har lyst til at proppe i. Bare så man ikke smider det ud. Hvedemælen, jeg bruger her til min surdej, det er en Manitoba. Og jeg bruger den her til min surdej. Det er ganske almindelig Manitoba for valsemøllen med 12,1% protein. Og den er fin til surdej. Den kører godt. Det er også den mel her, jeg bruger til min franskbrød for eksempel. Til mine rundstykker, der bruger jeg en mel. Der bruger jeg en med lidt mere kraft i. Det er en frumenta, jeg bruger der. Og det er faktisk den måde,
Jeg fodrer min surdej. Så nu følger vi med, hvornår det er, jeg skal til at veje af, og hvornår det er, jeg skal til at køre drejene. Godt.